samle alle lever og lærer. Kødlund og Christiansminde i en samlet flot. Vi vil tænke på de første uger og havet. Løbe ud med Gunnar. Må der være en tog, måske 2. Vi vil om jeg kan please det var så fedt. Så var det fedt at gå på efterskole. Det styrede for hårdt, at det var verdensvejen. Så skød vi mærke til den her. Vi er syge bolden. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Nej, lav noget ordentligt. Nå! Ja. Fuck, I er dejlige. I er så dejlige. Og Julie! Nej, nej. Marie! Nem. Vi laver en rens video. Hvad? Men vi har snart alle. Undtagen mig. Ej, hvor er I søde, hvor er I søde. Jeg får kilden fra Victor. Sig noget til videoen, Rens video. Rens er det bedste, der nogensinde er sket for mig. Ej, mente du det? Jeg mente det. Ja. Selvfølgelig mente jeg det. Ej. Du er så lækker. Ej, sådan noget må I ikke sige, så begynder jeg simpelthen at græde. Seriøst, jeg kunne da slå dig i munden. Jeg kunne da for første dag. Jeg kan ikke lide det. Nå. Nej, jeg kan ikke lide det. John, du er så lækker, seriøst. Sina! Sig noget til Rens video. Nej, Rens. Vi skal bare vide alle sammen, at jeg elsker jer alle sammen, der især. Nej, hold op. Hvad? Jeg kan ikke lide det. Hvad skal jeg så sige? I skal sige noget til Rens video. Fuck dig! Nej, mener du det? Sig noget. Jeg elsker dig på det. Rens video. Højere end hele Rens. Vi elsker Rens. Prøv lige at høre. Men kan I sige noget til? Jeg elsker dig. Bedste år af hele mit liv. Rasmus Minde! Sig noget til Rens, Rasmus. Sig noget til Rens. Okay, for det rejser her til dig. Sig, hvad det betyder for jer, Rens. Det har betydet, at jeg har fået en masse brug i dag. Rens, du skal sige. Julie, sig noget til Rens. Jeg elsker Rens. Vi skal bade. Fuck, Vi skal bade i havnen. Skal vi starte bade? Ja, vi skal bade. du snakker engelsk. Det er det bedste, du snakker engelsk. Rens, everything I want. Rens is my life, you know. Very much. Yes. Ej, hvor er I søde. Både Emma, hun har gjort mig. Jeg elsker Rens. Vi vil ikke væk herfra. Jeg mener, jeg holder en. Rens is the best that's happened in Jeg my har life. lidt 2-3 stykker. Altså 4, hvis det skulle være det. Køge, væk snave med mig. Hvem? Køge. Nej, hvad er Rens?